Hej hej, så er det videotid. Og i dag er en helt speciel dag, fordi vi får nemlig en ny bil. Ja! Og det tænker jeg, det skulle I da lige være med på. Og jeg forsøger at spise lidt sundt. Jeg vil jo ligesom med nærmest alle mulige andre kvinder gerne tabe mig lidt. Så derfor så laver jeg sådan nogle her til frokost. Okay, du tømmer lige ryggen. Lækkert. Så er du færdig med at lave lort? Okay, men så fortsætter jeg lige mit madindslag her. Så laver jeg dem her. Og så koger jeg lidt edamamebønner op, og lidt tomater, og lidt agurk, og så er det sådan set min frokost. Så er min frokost klar, og det var kyllingesteks, og lidt oliven, og lidt salat, eller lidt grønt. Og det der er ikke narko. Hvis der er nogen, der skulle tro det er jernpiller og vitaminpiller, og den hvide der, det er sådan nogle mælkesyrebakterier. Så er vi på vej ud og hente en ny bil. Ej, den er så flot og smart, meget smart. Så er vi her ved Vester Gårds Auto. La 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 la. Hvad så, skat? Er klar til at se den? Spændende. Michael har nemlig ikke set den endnu. Okay. Ej, jeg kan næsten ikke holde ud og vente længere. Arthur, han er pisse sur i dag. Han ved slet ikke, hvor nice det er, vi skal have en ny bil. Hvad skal han? Hej, sur. Hej, smukke sur. Skal vi prøve at ringe på klokken? De snakker og snakker. Jeg vil bare gerne have min bil. Ja. Så ja, men er det den? Nej, hvor er den flot. Prøv lige at se, skat. Nej, hvor er den flot. Oh my god. Au, au, au. Ej, lad mig lige se den indeni. Du skal jo være godt kørende. Ja, men det er det, jeg skal. Okay, det er her. Der er nogle enkelte små ting udvendigt, som jeg bare lige vil nævne. Over i højre side jo, så kan vi jo lige koble jeres telefoner op, og jeg kan lige vise jer noget af det her signalsystem, der faktisk er i bilen. Ja, hvis det er der, lige kommer til at køre bilen. Start med sådan der, der jeg skal logge ind. Ej, jeg skal finde for langt fra starten. Prøv lige at se. Det her, det er altså en bil med plads til 7 personer. Det er godt nok lækkert. Ej, det er så flot farve. Det kan fordrage og køre med det her system, og så kan man bare deaktivere systemet. Yes. Så hopper jeg ind på den. Er den ikke lækker, skat? Den er for vild jo. Rigtig fed. Og du kan være her med dine lange ben. Ja, det er så nice. Og skal jeg lige lidt tilbage. Må jeg lige dufte? Ej, det dufter helt nyt. Du må godt slikke på den. Må jeg gerne smage på den? Hvad synes du, Albert? Hvad synes du om bilen? Godt. Er den flot? Ja. Ja, der har det et tæppe, skat. Hej, hej, Albert, kan du vinke? Du sidder langt væk. Hej. Bum, bum. Prøv lige at tjekke alt det her plads. Der sidder Arthur, og der sidder Alma. Alma er lidt sur, hun har ikke været så sød. Og så har vi Albert der, og så har vi mor og far. Alma, du er sød nu, ikke også? Ja. Ja, ikke mere ballade. Ja, men Alma, hun var lige... Men mor... Hun troede lige, hun skulle bestemme, hvordan slagets gang skulle være. Ja, skat? Tænk engang, så fik vi vores nye flotte bil. Den er bare så lækker. Ungerne kravler ud af den. Den er så kæmpe stor. Vi kan være 7 mennesker i den. Åh!